jeg tale om Hershey's nye boks. Det er meningen, at der skal kunne være cirka 5 plader chokolade i, så det er en XXXXXXL boks. Vi har målt 5x10x20, så lige præcis gav 1000 ml, og det vil sige, at det kan være 1 liter Hershey's chokolade. Vi har lavet en nem åbning og lukning, som slutter tæt ind til boksen og gør, at selve chokoladen ikke bliver grå og kedelig. Vi har valgt at lave en æske, som er praktisk og nem at have med at gøre. Vi har tænkt, at æsken skal være lavet af stærk pap, nu når det er virkelig nemt at have med at gøre. Designet har vi lavet en lille smule om, da der er en anden version af Hershey's chokolade. Vi har valgt at lave de 4 første bogstaver knækket, så det symboliserer knækket chokolade. Her der kan I se vores kasse. Vi har målt, at den er 20 cm lang, 10 cm bred og 5 cm høj. Her der kan I se den oppefra, og som I kan se, så er den 10 cm bred og 20 cm lang. Her der kan I se vores kasse udfoldet.